Du hælder. Du hælder. Er det channel 2 eller channel 3, du er inde i? Det gør jeg også. Ej, det er fandme fuldt. 16 ud af 16 i rum 37. Nej, jeg kom lige ind, mand. Jubi. Det tror jeg også, jeg er. Ja, vi skal filme det, når vi er på samme hold. Ellers så ser det jo også forkert ud. Ja, jeg indlægger bare ulv. Aha, you know what it is. Jeg bruger varulv lige nu. Dang. Jeg er X-Quality, du har nakket... Lasse, skal vi løbe som varulv? Så venter jeg lige på det. Nej, jeg løber rundt som varulv. Nice! Come on, let's move. Okay, jeg har fundet ud af, hvordan man løber på væggene. Det så sådan lidt underligt ud. Kom, vi begynder at løbe herover i. Jeg beskytter dig. Okay, prøv at se, hvad jeg har fundet ud af her, Lasse. Prøv. Hvis man hopper og højreklikker med varulv, prøv at se, hvad han så gør. Pas på, der er en varulv på vej. Og den er købt, den skader. Jeg skal have fanes. Okay. Jeg er her. Mand, det gik stærkt. Jeg springer ned til dig nu. Jeg bruger lige fanes. Jeg skal lige prøve den. Ej, jeg skal... Ja. Okay, jeg tror, jeg prøver at lave lidt deagle. Ja, kom! Ja. Mand, det gik hurtigt. Der var en, der fik mig. Inden jeg fik lov at prøve den. Nej, der var en, der fik mig, før jeg fik lov at prøve den. Skid. Lille skid. Skal jeg have min hævn?